Jamen, velkommen til en ny video. Vi har lige Fætterman her. Han er helt kampklar. Klar til at gå i krig. Vi skal, man. Hvad siger du? Hvad siger man? Hvad laver du, man? Skal jeg smide smøgen i posen? Ja. Vi har lidt bomber her, som vi selv har lavet også noget. Det er en fucking Happy Meal-bog. Har jeg lagt den i, så... Jeg ved ikke, hvor kort den her video bliver. Det er ikke hans bil. Er det til YouTube? Ja. Har du ret i? Jeg har ikke uploadet noget i fucking to måneder. Tre måneder. Det skulle betyde noget, at vi får noget nytårsbrudsvideo. Ja. Et eller andet. Skal vi gå og bombardere noget? Altså, det her, det er det perfekte sted. Bombardere legepladsen. Kom. Altså, det her sted, jeg bor, det er jo Irak. Så de er vant til at høre bomber og sådan noget der. Hvorfor fokuserer den ikke? Klamme svin. Fuck sker der for den her, mand? Hvad har du derinde? Jeg har sådan en små hjemlade kanonslag, og så har jeg sådan nogle thunderbombs, som kan flexe nogle jomfruer. Ja. Så legepladsen, det bliver næste station, eller hvad? Ja, det er jo. Så har vi noget fra en Happy Meal her. Skal lige tage en. Sådan. Det er altså sådan her, den ser ud. Ret lille. Det kan du godt. Men du bliver nødt til at løbe hurtigt. Hvad er det for en blunde, der er på? Ja, det ved jeg godt. Det var bare bedre. Okay, hvis du ikke tør, så gør jeg det. Okay. Er du klar? Ja. Lad mig lad mig filme det så. Nej. Bro, skal de se mig? Nej. Okay, kom. Kom. Bro, jeg ved godt, men bare film min hånd. Fuck det der, mand. Jamen, så I kan se, hvordan... Jamen, kom tættere på, så de kan se, at jeg tænder lunden. Kom. Hvor meget er det? Hvad har vi der? Noget heksehyl. Hvad står der? Maser. 25 skud. 25 skud? 25 skud. Du har lunden heroppe. Nå, der. Ja. Kan du ikke lade den sådan, kan sigte mod os eller et eller andet? Nej. Jo, mand. Ja, så kan du think I am. De her, de er to år gamle, det her kort. Syg nok. Sådan. Hvad er det? Kommer der mennesker? Er det trængende? Jeg ved det fandme ikke. God gammeldags. To år gammel. Hold da op. Men jeg synes, at mine hjemlåd, de lyder lidt hårdere. De er lidt mere hårdere. Ja. Er det 5-0? Nej. Vi skal ikke stikke af. Vi skal springe den her legeplads i luften. Og så må vi bare... Ja. Bare kunne du se, eller? Det er meget glat. Det er fucking glat her. Fuck! Ja, så... Du bliver nødt til at bounce ned. Ved du hvad? Bare smid den derind, og så løber vi. Og så er det ligeglad, hvis den... Jo. Ja, 100%. Jeg er ligeglad, hvis den rammer os. Come on, man. Så skal jeg ned først. Nej, bliv der. Okay. Ja, du har bills. Eller balls. Ja, præcis. Lad os vise den, hvad vi kan. Lad os se, hvad den kan. Præcis. Bro, den sigter en anden sted. Okay, den var til grin. Ja. Hvad med, at vi lægger det i en skraldspand?
Eller på en voj. Er der en voj der? Hey, der er den der skraldspand, som lyser. Den har chip, den her. Der er noget, som lyser. Ja, den lyser. Det betyder, at den gerne vil have det. Bare rulle dig ikke kamera eller noget. Luk den. Oh shit, man kunne høre glasset. Hold kæft, hvor den ryger, mand. Ja. Ja. Er hun civil? Ja, I er anholdt. Helt rød hund. Ja. Hvorfor kaster I kanonslag ned i... Fordi vi er herværker. She don't give a fuck. Bro. Ved du hvor? Lunden, den er så lille. Så du har en halv sekund til at smide den. Ja, tør du? Men bro, det, altså ærligt talt, det er en sekund, ikke en halv, en sekund. Men du har ikke nogen storm med det? Nej. Okay, vi har lige indset, at det her træ, den har en fisse. Kan I se? Så vi presser... Pusio! Ja? Åh oh, ja! Perfekt. Den er jo en jomfru, den her. Ej, du skal lige have lidt mere ud, så jeg kan tænde den, ikke? Ja, men det kan du godt. Jamen, det kan jeg. Ja, det kan du godt. Er du klar? Ja. Åh oh, ja, det er en flæk udtrædet heroppe, mand. Er du vimmer, mand. Nu kan der komme en baby i CD'en. 100%, mand. Prøv at holde den. Det vi har gjort, det er, at vi tog den her dæk her, som er her. Og vi lagde den her. Så Krolo, når det springer ud, så bliver det begrænset som en skive på en knallert. det var en god beskrivelse. Ja. God forklaring. Så det her, det er bare en standard cylinder, begrænset, som ses direkte fra butikken af. 50 cc. Ja, præcis. Nå, skal lige se, hvor hun går. Jamen, hende der, hun er fuldstændig ligeglad. Ja, det er hun sgu ikke. Ja. Så er det. Den er op og ned. Ej, vi bliver bare herovre. Presset var for stort. Altså, hvorfor er den så stor? Hvad sker der for den her lortemobil? Den kan ikke finde... Sådan der. Fucking civil, mand. Hvad har I gang i? Prøv at se, de kører på fucking cykelstien. På cykelstien, ja, ja. Så har vi panserne igen. Og selvfølgelig så kommer de her. Selvfølgelig får gjort den stiv. De ser efter, de kører efter nogen. Det er på grund af, at der har været så meget fyrværkeri her. Jeg knipper den her klamme mobil. Den vil ikke fokusere, mand. Så er det. Jeg nåede lige at lægge den i lommen. Ja. Ulovlighed. Ja. Man skal være et rigtig svin og gøre det lige nu. Og gøre det lige nu, ja. Mm. I mod dem? Nej, imod dem. Shit. Jeg har sådan en bombe, hvor jeg bare skyder på. Ja. Hvad fanden kan der overhovedet ske, hvis de finder ud af, at man gør det nu? Så jeg håber, du får en bøde. En bøde kan man sgu da godt leve med. Det går direkte til kronofogden. Du er allerede i varmen. Ja. Så. Jeg tror, de laver en U-turn, de svin. Gør det på? Ja. De er derovre ved vandzonen. Prøv at se. Kør derovre. Oh shit. Og de ved jo ikke, at politiet er der.
så har vi en lille frækkert. Spring! De kører efter dig! Spring, spring! Så griner han bare. Øh, bror, du finder her, du syg hovedet.